Jeg sidder her med en dåse naturlig tune-out, hedder det. Og ja, jeg har siddet og kigget på den mange gange. Men jeg er ikke helt kommet til at spise det endnu. Jeg sidder, hvad den indeholder. Der er i hvert fald 11 gram protein. Der er 100 gram, og der er 140 gram i dåsen. Så ja, det er jo godt nok. Så hvad er det lavet af? Jamen det er jo hvedeprotein, står der. 67%. Og hvedeproteins hvedemængde. Vand, solsikkeolie, aroma, salt, citrusfiber, sukker, citrus. Det er nogle ting der er i. Sådan. Det er ikke noget, der lyder lækkert, men det kan jo være, det smager okay. Det ligner, på billedet ligner det tun. Men det handler jo om, at det skal være højt proteinindhold. Så det ligner en dåse tun, men tune up, tune out. Lad os prøve det. Jeg kan ikke lige gøre det samtidig. Så fik jeg åbnet dåsen. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg synes, det ser lækkert ud. Det ligner tun, noget af det i hvert fald. Det der andet lag der, det ligner sådan noget løver. Fedt, jeg ved det ikke. Jeg prøver lige at lugte til det. Det kan jeg jo desværre ikke lugte på videoen. Det lugter i hvert fald ikke af tun. Det lugter faktisk af pedigree. Hundefoder. Ja. Så jeg spist det så rigtigt, det ved jeg faktisk. Nej, ikke rigtigt. Det er lidt farligt. Og for satan. Puha. Åha. Det er ikke noget, der smager ret godt. Puha. Det smager jo lidt af fisk. Men det er en god fisk. Puha. Det smager af... Det ved jeg ikke. Nu har jeg arbejdet ved Maxi Zoo, og du ved, lugten af fiskefoder i dåser. De der plastikdåser der. Med det der fiskesmulder, man drysser ned til fiskene. Det lugter sådan lidt som det. Eller smager lidt af det faktisk. Nu har jeg ikke smagt på det, men lugten af det smager sådan. Det er ikke noget, jeg sådan vil anbefale nogen at spise. Der kan godt være, der er højt proteinindhold i, men det må godt smage godt. Og har det helt dårligt med smagen. Jeg ved ikke rigtig helt. Så teksturen er jo sådan tunagtig, men smagen, det ved jeg ikke. Det er ikke noget, jeg vil anbefale nogen at spise. Det lugter lidt af fiskefoder, og ja, det gør det faktisk, fiskefoder. Den smager det i hvert fald. Den smag, man får i munden, det er lugten af det. Det kan jeg ikke anbefale. Det er ikke naturlige produkter, plejer at være godt, men for eksempel nu drikker jeg jo den her kakao. Den smager mega godt, altså det gør den. Og deres proteinshakes, de har også i de små sorte med vanilje, og den smager også mega godt. Men den her, ej tak.